Og så er vi tilbage igen. Hello. Vel. Godt. Det er rigtigt. Hvad står der? Snowfight. Snowfight. Players needed to. Skal du bruge mad? Nej. Welcome to Snowfight. Push the snow golem to your opponent's goal to win. Use snowballs to hit the golem. Place and destroy only the snow blocks given to you. PvP is allowed. Play on peaceful. Peace, Peter. Undskyld, jeg kom. Der er en fucking slime. Det var... Er det herovre? Ja. Jeg vil være grøn. Skal du bruge mad? Nej. Vil du være... Jeg skal være grøn. Hvad skal man her? Man skal skubbe sin snowgole med snowballs ind til det andet mål. Ja. Snowblocks can be acquired at the right, corner. Åh, min fucking mus, nu døde den helt. Jeg ved ikke rigtig, hvad det går ud på. Jamen, jeg ved det faktisk heller ikke rigtigt, men man skal skubbe dem til sin snowgolem med sin... Kan vi ikke lige kigge her rundt omkring? Jo. Build a new snowgolem climb the ladder. Du skal nok. Vi skulle herover for at hente sådan et ting. Jeg henter de der ting først senere, og så er noget der. Så skal vi være klar, okay? Og det er nice. 2 sekunder, så skal lige skifte netværk. Okay. Nej, jeg sidder sgu på det der. Mange er der? Der er en der. Så skal man vel... Hvor skal man så? Skal man så derop? Så bygge sin snow golem. Okay. Så får man vel... Yeah. Nå. Så hvad gælder det på? Hvorfor er der allerede en snow golem? Nå, har du allerede bygget en? Nej. Nå, men der er en ny... Der er en snow golem der. Nej, det skal bygge en ny. Nej, der er en snow golem der. Okay, forfra med de fucking regler. Ja, nej, vi skal bare... Den hopper ned der, og så skal vi få den over i det andet smål. Ja, hvordan? Ved at skyde til den med snow ting. Du skal have nogen skrevet til mig over Skype. Jeg er klar. Du skal... Det er Simon, der skal lave flere... Optager lige... Nu, smiley. Og to skunder, jeg cutter lige recordingen her, bare lige for at være sikker. Og så er vi tilbage igen. Jeg skulle bare lige være sikker på, om den optaget Skype, eller om den optaget Minecraft, for det er pisse irriterende nogle gange. Ikke, så laver du? Jeg laver snowboards. Må du det nu? Det tror jeg godt. Vi er ikke startet, Alex. Ja, man skal rende hen til den der slåben. Og så skal vi, hvad hedder den? Nej, man skulle collect. Det, når den der hopper ned, så er man klar. Altså, ja, men vi skal sgu da herover hen sneen. Ja. Vi må ikke lave snowboardsene på forhånd. For fuck i helvede, så smider man lige ud. Det tror jeg gerne, man måtte. Okay, så prøver vi igen. Okay, PT. 3, 2, 1. Og sådan der. Fuck, min mus døde. Du har jo allerede samlet dem der. Min mus er død. Hvad er lækker? Du kan da godt bevæge den. Hvad for en er min? Nej, snowgolden dernede. Den skal vi skubbe over, Peter. Okay, giv lige en chance. Kom. Oh fuck, jeg har ikke klar. Smut med dig, Snow Golem. Jeg gider ikke have dig her! Lad mig klare! Oh fuck! Smut! Kom her!
Ja, yeah. Over til Peter. Ja, yeah, det er godt. Det er godt, det der snow golem. Jeg kan ikke. Jeg vandt. Jeg kan slet ikke. Det er bedst ud af tre. Det er bedst ud af tre. Så vi skal lave en ny snow golem. Ja. Skal man så restart det hele, eller hvad? Altså, jeg har ikke noget mere snow golem lige nu. Jeg skød det sidst lige før. Det er bedst ud af tre. Øjeblik. Hej, Simon. Overhovedet skrev han så. Hvad for noget? Han spurgte for at optage flere videoer, og så skrev han sådan, er I gang med at optage lige nu? Og så skrev han sådan, hov. Laver du den? Ja, jeg laver den. Ups. Sådan der, kom. Hvordan? Nå. No. Er du klar? Hvor er du henne, Peters? Kom nu. Au. Og vi vil også sige tak for 48 subscribers. Jeg hader ikke alle sammen. Peter, det er ikke særlig sødt at sige den nu. Hey! Hey, tja, tja, tja. Oh fuck, kom nu. Peter, vi må ikke lave snowballs for fanden. Jeg har sgu da lige lavet dem. Har du det? Ja, de ligger sgu da her, nogle af dem. Der skal ikke mere end 8 til at skyde den ind i målet. Jeg hedder dig. Jeg går op og laver en ny en. Smider de nogen af dem, jeg har tilbage? Ja, hvad har jeg tilbage? Jeg har 3 tilbage. Nej, du må gerne beholde dem. Nej. Jeg vil ikke smide. Det er deprimerende. Den, der vinder den her runde, vinder det her, den her runde, eller det her spil her. Smider de der med ud. Derovre med dig, derovre med dig. Okay. 3, 2. Oh fuck. Nej, jeg havde dig! Du er gået der! Åh, det er det bedste sjov, vi nogensinde har haft, det her. Det skulle du mega overse. Stop koblen! Det er bare fordi, du, jeg tror, hvor mange snowballs havde du, da du collectede? Hey, Lynx! Far, kom ind og kom. Min far, han sov. Ups. Hvor mange snowballs collectede du første gang? Mange. Ja. Nå, den vandt du, så står det 3-2 til dig. Okay. Jeg hedder dig, Peter. Hvad er det her? Nå. Okay, kom, smid alt dit lort ud, Peter. Sådan kunne du også bare gøre. Også din pickaxe. Hvorfor? Du skal ikke bruge den. Jo, hvis der kommer nogle blocks, jeg gerne vil ødelægge. Så får vi nok en pickaxe også. Okay, smid den væk. Sheep shredders. Når den her, det er sådan noget, også noget kapløb, tror jeg måske. The first team to get a baby sheep wins. Spawn a sheep and use sweet to guide it through the obstacle course. Forkert! Det er så forkert, Mr. Snowman. Det er forkert. Okay, vi skal bare vand. Okay. Okay, så skal vi have player coloren. Så man, hvis du er grøn, så skal du have et grønt baby for. Okay. Vi kigger lige på det. Hvad for farve var du bare? Jeg var orange. Jeg var grøn før. Er klar? Nu skal lige spise, jeg er ved at dø. Har du ikke trykket? Nej, jeg skal lige spise færdig, så jeg kan... Nå, jeg er fuldt efter det der baby får. Og man vil kun have ét får ad gangen. Og hvis det dør, så skal vi starte forfra, Peter. Mit får sidder fast. Dumme får. Kom her, får.
Mit får døde. Jeg har 2 får lige pludselig. Jamen det andet, det er bare dræb det ene. Man venter bare med farve, til man kommer fra. Og den må ikke hoppe over de her sten ting der. Nej. Kom her. Nej, kom. Nå, okay. For det snyder, det er ikke min skyld. Det er fordi, det er så close quarters. Kom her, for. Kom nu her, dit... Oh, det. Kom her, kom her, kom her. Åh, den her, den er svær. Kom her, kom her, dit homo. Gør det jo forkert. Kom her. Kom så. Kom så. Kom her. Kom nu her. Åh, den er ikke sjov, den her. Nej, det synes jeg heller ikke. Kom så, for. Så skal vi sgu svømme. Man kan ikke få den op. Kom så, for. Kom her. Så skal vi sgu op af. Kom så for. Så er det sgu tid. Jeg kan ikke få den igennem den der anden vanddel. Det kan jeg heller ikke. Men der hvor den skal op igennem de der ringe der. Men det kan jeg heller ikke. Prøv bare at skubbe den lige, går ikke sandt. Det går skam fint med mig med at skubbe den. Okay, nej, det gør det ikke. Kom her, de får. Kom her, dit homodyr. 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 Jeg vil navngive den homodyr, fordi den er homo. Jeg gider ikke gøre, som jeg siger. Kom her, kom her, de homodør. Kom her, homodør. Fuck, hvor er de irriterende. Skal man stå her? Jeg ved sgu ikke, hvor man skal stå. Stod der, måtte man skubbe foran? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke er muligt. Nej, du kan ikke skubbe dem op af her. Så får. Hvad fuck laver mit får? Du gør det godt, får. Du gør det godt, homodyr. Jeg fik en min ged. Hvad nu, hvis jeg bare gør sådan der? Nej, så gider den ikke. Kom her. Hey, de lille homodyr. Hvordan skal jeg få dig igennem? Fik du din igennem? Jeg kan ikke få min igennem. Jeg prøver et eller andet ny. Kom nu her, dit homodyr. Nu følger du efter her. Jeg tror, jeg får mit igennem. Kom her, homodyr. Du er godt homodyr. Du er rigtig godt homodyr. Åh, ja, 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 ja. Kom nu, får jeg da fandet mig igennem dit lorte, det er okay. Okay, kom her, jeg har weeden, nu følger du med. Jeg kan se, du gerne vil, homodyr. Du skal bare gøre alt, hvad du vil. Kom nu. Ja, jeg fik det igennem. Hvordan? Skynd dig. Nej, nu glæser jeg ned i jorden. Hvad så, homodyr? Du kan godt, jeg tror på dig. Klamme homodyr, du gider jo ikke. Jeg kan ikke lide homodyr. De er dumme. Har du fået farvet dit babyfår? Babyfår? Nej, det er da ikke et babyfår. Du skal i babyfår? Nej, ja, du skal... Ja, til sidst! Nå, hvad kommer der næste gang? Er det meget sværere? Jeg ved ikke. Men jeg troede, du var noget sværere. Kom så, dit homodyr. Nej, vi var der næsten, homodyr. Kom nu, vi er der næsten. Der er et shit before beginning. Ja! Det var noget. Ja! Skal jeg vente på det, Alex? Nej. Jeg får den igennem. Jeg fik den igennem. Jeg tror, jeg får den igennem. Kom så, dit homodyr. Du skal ikke gå ud nu. Jeg fik den igennem. Jeg tror, det var rent held, jeg fik den igennem der. Kom, før dig. Kom så, dit homodyr.
Jeg kan godt lide den her til sidst. Det får mig, at du skal skyde noget. Velfortjent golden apple. Hvordan ved vi ikke en, der er en pack leader? Du skal op i det der... Der er sådan en trætårn. Du skal op og skyde noget. Du må ikke skyde... Du skal ikke skyde hundene. Hvad skal jeg så? Du skal være kravlet op, hvis du skyder hunden i ansigtet. Nå, nu bliver jeg altså nødt til at dræbe dem her. Jeg kravler også lige op og skyder hunden i ansigtet. Bare lige for at være fair. Jeg kommer og kigger. Har du klaret det? Ja. Du skal skyde, så øjnene kommer ud, tror jeg der. Sådan der. Sådan er du lige døde. Nu kan du gå sikkert igennem. Det forstår jeg ikke rigtigt. Jeg gør det ikke mere besværligt for dig end der. Hvad siger du? Du skal lige have noget mere det der dig med til den. Kom nu her, de fucking. Hvad er det akavet, mand? Men man går bare rundt. Kom nu, for. Kom nu. Kom her, lille for. Sådan der. Det var godt, det var godt. Hvis den ikke kommer, så gå ind bag en væg eller sådan noget. Og så skifte. Og så skal du så farve for den nu. Knip. Skal jeg have ind, Alex? It's love at first sight. Sådan der, nu har jeg lavet baby for. Jeg vil alt. Haha. Jeg skal bruge noget mad, Peter. Nej, Peter, det jeg skal bruge noget mad. Åh, oh, det var sgu ikke det er ikke noget. Men tak. Åh, oh, fuck, det var ikke det, jeg skulle. Men hvor skal vi, så skal vi vælge ud her. Fuck dig. Fuck det dig. Sådan som Rasmus siger det. Hvorfor forresten, du, ved du godt, Rasmus måske køber kostymer? Søst. Ja, fordi der er 25% i den, eller til den 28. på alle kostymer i Buy Costumes. 25% er det ikke. Har han snakket med dig om det, eller bare noget, du finder? Nej, jeg skrev det til ham. Og så sagde han, ja, nu må vi se. Så hvis der er nogen af jer, der søger sådan et billigt kostyme, eller et billigere kostyme, så gå ind på Buy Costumes. Som mig og Peters. Kom. I kan så ikke få nogen... Nej, det skal jeg ikke sige højt nu. Det kommer med i en video. Den der, da jeg var i Grækenland. Pro Games, Alex! Nå. Pro Games. No kill piggy!